Har du ikke 10 tommelfingre, og drømmer du om at omsætte idéer til virkelighed? Så har du de rigtige forudsætninger for at blive værktøjsmager. Der står værktøjsmagere bag stort set alt, hvad du bruger i hverdagen. En mobiltelefon består af op til flere plastemner. Plastemner, der hver især er produceret i et formværktøj, som værktøjsmageren har fremstillet. I vores moderne verden er behovet for værktøjer til metal- og plastforarbejdning kraftigt stigende. Værktøjsmageren fremstiller værktøjer til brug ved masseproduktion af emner. Det være sig støbning af metal- og plastemner, samt bugning, prægning og klipning af metalemner. Arbejdsprocesserne har ændret sig i takt med den teknologiske udvikling. Det, der før krævede håndkraft, er i dag ofte styret af robotter og avancerede bearbejdningsmaskiner. Værktøjsmagerfaget har derfor ændret sig fra at være et udpræget håndværk til nu at være et højteknologisk, krævende fag med brug af avanceret computerteknologi. Overfladen her, kunne man sådan forestille, man kunne gøre I Danmark er vi helt på forkant med den teknologiske udvikling, og behovet for dygtige værktøjsmagere har derfor aldrig været større end i dag. I Danmark skal vi leve af teknologi og udvikling. Værktøjsmageren vil derfor også i fremtiden være en attraktiv medarbejder. Som værktøjsmager har du en bred uddannelse, som gør dig i stand til at beherske mange discipliner. Værktøjsmageren er ofte med overalt fra projekteringen, sparring med designeren, udarbejdelse af tegninger, programmering af CNC-styrede bearbejdningscentre og robotter, kvalitetssikring, måling samt funktionstest. Som værktøjsmager skal du kunne kombinere naturvidenskabelige og sproglige kompetencer med teknisk og håndværksmæssig snilde. Og du skal have sans for præcision og kvalitetsbevidsthed. Værktøjsmagere arbejder ofte i teams om værktøjsfremstillingen, og derfor skal du som værktøjsmager kunne arbejde selvstændigt og fungere i tæt samarbejde med andre værktøjsmagere. Fremstilling af et værktøj sker ofte ud fra en kundes ønske om at få fremstillet et bestemt emne. Værktøjsmageren er med til at udvikle værktøjet og fremstille konstruktionerne over værktøjet. Dette kræver stor omhyggelighed og kvalitetssans, i det der ofte arbejdes inden for meget små tolerancer. Helt ned til få tusindedele af en millimeter. Fremstillingen foregår som nævnt blandt andet ved anvendelse af avanceret teknologi på forskellige bearbejdningsmaskiner inden for fræsning, slibning og gnistprocesser. Disse maskiner er i dag CNC-styrede. Når alle værktøjsdelene er fremstillet, er det værktøjsmageren, der samler disse til et færdigt værktøj. Til slut afprøves værktøjet, og de producerede emner godkendes, inden værktøjet afleveres til kunden. Som værktøjsmager er der ikke 2 dage, der er ens. Den ene dag sidder du måske ved computeren, den næste dag programmerer du CNC-maskinerne, og den tredje tester og måler du værktøjet. Uddannelsen til værktøjsmager tager 4 år, hvoraf knap en tredjedel foregår på skole. Har du en uddannelsesaftale med en virksomhed, får du løn under hele forløbet. Under skoleopholdet tilbydes indkvartering på erhvervskollegie. Jeg synes absolut ikke, det er svært at være pige. Der angående med løft og alt muligt har vi jo mange hjælpemidler, og det er jo en branche, der er blevet mere højteknologisk, så det er jo ikke olietopper over albuerne. Jeg befinder mig rigtig godt i det. Jeg er rigtig glad for det. Efter svendeprøven har du mulighed for at videreuddanne dig til for eksempel produktionsteknolog eller ingeniør. Der er gode beskæftigelsesmuligheder som værktøjsmager. Der er stort set ingen arbejdsløshed inden for faget. Har du lyst til at arbejde i udlandet, er mulighederne også store. Det, jeg finder spændende ved uddannelsen, det er den udvikling, som faget er i, rent teknologisk, plus det ansvar, man får, samtidig med, at man opbygger utrolig mange kompetencer på forskellige maskiner i værkstedet. Jeg vil gerne bruge min uddannelse som et springbræt til en videregående uddannelse, f.eks. maskinmester eller ingeniør. Netop nu er der gode muligheder for lærepladser. Vi mangler dine evner. Tag en folder eller klik ind på toolmaker.nu og læs mere om, hvordan du kommer videre.